Traditionelt set og især gennem de seneste år, jamen så har finansieringsselskaberne hos bilforhandlerne typisk kunne tilbyde de mest attraktive billån på markedet. Du skal selvfølgelig stadig huske at kigge dig for og måske sammenligne flere forskellige lånetilbud. For at finde det billigste billån, så skal du huske at medtage alle omkostninger i forbindelse med lånet, og ikke kun kigge på den månedlige afbetaling. Og det er her, at OOP kommer ind i billedet. OOP står for årlige omkostninger i procent og pensler helt ud, hvor mange procent det koster dig at have billånet om året. I OOP skal alle omkostninger medtages, altså både renter, etableringsgebyrer og andre løbende gebyrer på lånet. Når man snakker, kan man sige, finansieringsrådgivning, så uanset nærmest hvor du kigger, så bliver der jo skrevet i hovedet OOP. Ja. Hvor meget fylder det hos dig og især også hos kunderne? Jamen, det fylder typisk meget. Altså OOP er jo den bedst anvendelige faktor til at gennemskue, jamen, sammenlignet typisk med et andet lån, hvad for et lån er det billigste over tid. Så igen, det kommer lidt an på kunden også, hvad kundens favorisering er. Nogle har rigtig meget fokus på renten, nogle har på udbetalingen, og nogle har på OOP'en. Størstedelen har på OOP'en, fordi igen, det er den mest anvendelige faktor til et billån. Ja. Husk, når du sammenligner OOP på lån, at lånetypen, lånebeløbet og løbetiden er nøjagtigt den samme, så sammenligningsgrundlaget på de to lån er nøjagtigt ens. Når du har styr på OOP-procenttallet, så er det værd at nærlæse finansieringsvilkårene. Fordi hvornår må banken ændre på renten, og hvor meget må de gøre det? Og følger de eksempelvis en referenceramme med helt faste indekseringer for rentestigninger eller fald? Bankerne har typisk skrevet ind i deres aftaler, at de kan gå ind og ændre renten løbende måned plus en måned. Det kan for eksempel være, hvis de har noget manglende fortjeneste, at de kan gå ind og ændre på renten. Hvis man tager udgangspunkt i Santander, som er en af vores samarbejdspartnere, så følger de det, der hedder Kappa 3-renten. Man kan lave en reference til, at den danske krone følger euroen. Lidt det samme. De er fastlåst ud fra en anden rente, og den skal de følge. Ja. Mindre kursudsving bliver de ikke påvirket af, større kursudsving, jamen så følger det Kappa 3-renten. Ja. Det gør, at der er ikke nogen, der kan gå ind og redigere eller regulere i renten over tid. Kort sagt, så skal du vælge det lån med den laveste OOP. Og sammenligner du to lån med nogenlunde samme OOP, så kan du faktisk med fordel gå efter det lån med den højeste rente og de laveste etableringsomkostninger. Når du optager et billån, så er der ud over selve renten også en række udgifter til etablering af lånet. Det kan være i form af et såkaldt etableringsdokument eller stiftelsesgebyr, og der kan også være løbende administrationsgebyr hver måned i forbindelse med betalingen af lånet. En del af etableringsomkostningerne går også til en fast tinglysningsafgift til staten, plus en procentdel af det lånebeløb, du skal optage. Og det gælder som udgangspunkt om at gå efter det billån med de laveste etableringsomkostninger. Dem får du nemlig aldrig igen, hvor du modsat får fradrag for renteudgifterne. Og vælger du samtidig måske at indfri lånet efter 3 til 5 år, jamen så vil der også være en periode, hvor du slipper for at betale rentesatsen. Det skal selvfølgelig konverteres formentlig over til lånet på en ny bil.